dem af jer, der bibler med, må gerne slå op i Johannes Evangelie, kapitel 3. Johannes Evangelie, kapitel 3. Vi tager lige sådan en lille pause, så vi kan få alle med. Og mens I gør det, så vil jeg sige, ved I, hvad nøglen er til gennembrud? Ved I, hvad nøglen er til en åben himmel? Men nøglen er til den største tjeneste i gennembrud. De største tjenester i gennembrud. Jeg kan ikke stå og sige det, men jeg vil spørge Johannes. Fordi Johannes, han havde den største tjeneste. Johannes Døberen, som vi snakker om. Det er ikke apostlen Johannes, men det er Johannes Døberen, der gik forud for Jesus. Og Jesus selv siger, at han havde den største tjeneste. Og hvis vi måler det ud fra, hvor mange, fordi hvordan måler man sådan noget? Man kan måle ud fra en af de ting, man kan måle, og det er ikke et færre mål. Men en af de ting, man kan måle det ud fra, det er, hvor mange mennesker, der er involveret i den her tjeneste. Og Johannes, han havde faktisk, hvis vi måler ud fra den målestok, så havde han den største tjeneste, der nogensinde har været. Fordi at der står, at hele Judæa og hele Jerusalem kom ud til ham og blev døbt og lyttede til ham. Og det er altså den største del af Israel. Hvis vi skal sammenligne det i dag, så kan vi sammenligne det med Israel, der er jo ikke større end Jylland. Så hvis vi sammenligner det med danske forhold, så hvis størstedelen af Danmark, sådan geografisk, det er jo Jylland, skulle komme her til os, så betyder det så, at hvis vi skulle kunne sige, at hele Jylland kommer, jeg ved ikke, hvor mange bor der, måske 2 millioner i Jylland, så vil jeg sige, at der skal komme over 1 million mennesker til os, til vores samlinger. Det er det, vi snakker om, den skala. Så Johannes Støberen, han havde i 100.000 avis af mennesker i hans menighed, som kom og lod sig døbe. Det havde Jesus ikke. Jesus, han havde ham på sit højeste, så snakker vi 10.000. 20.000, 30.000 mennesker. Og den skrumpede meget hurtigt, da Jesus han døde og opstod, der var der kun en menighed tilbage på 120. Og på et tidspunkt, der, hvis vi skal måle ud fra det, så siger Jesus jo så, jamen hvorfor forlader I mig? Altså, Johannes han overlod hans tjenester og hele hans arbejde til Jesus. Og mange af disciplene gik over, hans disciple gik over til Jesus. Jesus han kaldte jo kun 12 disciple, men på et tidspunkt står der, at han havde 70. Det var nogle af Johannes' disciple, som var gået over. Lad os læse, det er bare for, at vi skal forstå målestokken af Johannes Døberen, hvem han var. Det var ikke bare ham, som døbte Jesus. Det var ham, der havde den største tjeneste, vi kender til. Lad os læse, hvad der står. I Johannes Evangelie kapitel 3 og vers 30, der siger Johannes, hvor han taler om Jesus, han skal blive større, han taler om Jesus. Johannes Døberen taler om Jesus. Han skal blive større, og jeg skal blive mindre. Den ene sætning vil jeg gribe fat i, og så sige, det er hovedsætningen. Jesus skal blive større, og jeg skal blive mindre. Og det tror jeg også var Johannes' gennembrud, og hans gennembrud, og det, der kunne lade sig gøre, at Guds ånd kunne virke igennem ham på så stærk en måde, så en hel nation kom ud til ham og lod sig døbe. Det var, at han så sig selv som fuldstændig overgivet til Gud. Han så kun på Jesus, og så sige, som midt på hans højdepunkt siger han, Jesus skal blive større, jeg skal blive mindre. Og det, som han egentlig gjorde, det var, at han overgav det hele til Jesus. Sendte sin disciple, alt hvad han havde, han gav det til Jesus, det hele. Så det hele handler om Jesus. Han gav alt væk. Og til sidst gav han sit eget liv, hvor han blev en martyr. Men sætningen her er, at han skal blive større, og jeg skal blive mindre. Og så har han sætning lige inden, som er meget vigtig. En ting, han siger i vers 27, hvor han kommer med en forklaring. Han siger, et menneske kan ikke tage noget som helst
uden at han havde fået givet det fra himlen. Så han var klar over, at han var ingenting i sig selv. Det var kun fordi, han var udvalgt. At et menneske kan ikke tage noget som helst, uden det får givet det fra himlen. Men det handler om Johannes' salvelse og hans gennembrud. Fik han kun fordi, at han har fået givet det fra himlen. Og hvis vi er fuldstændig klar over, og nu har jeg levet et langt liv i tjenesten, og ved, at uanset hvor meget salvelse du har, eller uanset hvor meget du tror, du har at give, så er du fuldstændig afhængig af, at det hele kommer fra himlen. Og jeg er fuldstændig afhængig af nu, at Guds ånd virker. For hvis ikke Guds ånd virker, så falder det helt til jorden. Og der er ingenting i det. Og det er spild af tid. Jeres tid og min tid. Så derfor så tror jeg, vi skal træde ind i en tid. Jeg vil gerne træde ind i en tid, hvor jeg kan sige det samme. Jeg vil gerne træde tilbage. Hvis det er muligt, hvis ånden tillader det, vil jeg gerne træde tilbage. Så Jesus bare kan komme til i forsamlingen. Så jeg vil gerne have den samme ånd som Johannes. Og kunne sige, fokus, det handler ikke om mig, det handler om Jesus. Og hvor er Jesus? Han er ikke bare i mig, men han er i dig. Og dig. Og dig. Jesus er i os. Sammen kan vi rumme Kristi fylde. Og hvis jeg kun forstår stykkevis, og det gør jeg. Jeg tror ikke, jeg forstår det hele. Men det, jeg forstår, vil jeg gerne komme ud over stepperne med. Sådan har vi det alle sammen. Men hvis vi skal have fylden, hvis Jesus selv skal være i vores forsamling, i vores midte, for danskernes skyld, i den her tid, for at redde så mange liv som muligt, så er det vigtigt, at jeg træder til side, at du træder til side, at jeg bliver mindre. Mindre fokus på mig. Hvad er min største udfordring? Det er Jon. Hvad er din største udfordring? Det er dig selv. Og hvad er Guds største udfordring? Det er Jon. Det er Peter. Det er Andrea. Se, for Gud har ikke problemer med djævlen eller mørke overhovedet. Nej, Guds udfordring, det er, om vi vil tømme os selv. Fordi Gud selv vil have æren for det, han gør. Lad os prøve at læse et skriftsted. I prøver sikkert at slå jer op. Jeg læser det bare for jer. Det er i 2. Korinterbrev, kapitel 4. Og der står der i vers 7. Denne skat har vi i lærkar. Og lærkar, det er altså skrøbeligt, der kan gå i stykker og kan nemt sprække. For at den overvældende kraft skal være Guds og ikke vores. Denne skat har Gud valgt skal opbevares i skrøbelige mennesker. Jeg er skrøbelig, du er skrøbelig. Og det tror jeg, vi jævnligt bliver mindet om, hvor skrøbelige vi er. Hvor ufuldstændige vi er. Men Gud vælger skrøbelige mennesker med vilje. For at den overvældende kraft fra himlen skal være Guds og ikke vores. Så den tjeneste Gud lægger ned i dig er forudbestemt. Og grunden til at det kan lade sig gøre, det er at du selv træder til side. Jesus sagde, tag dagligt jeres kors op og følg mig. Du er nødt til at korsfeste din egen vilje. Sæt dig selv til side. Og det betyder så, at det ikke altid er dig, der skal være i fokus. Den har vi nogle gange med børnene. Det er, børnene tror jeg, de er verdensmester, når de vokser op. Og nogle gange så er vi nødt til at sige, og storesøster siger til de mindre drenge, peger en af dem ud, når en af dem, sådan du ved, det hele drejer sig om den person, så siger hun så, du er ikke verdens centrum, det er solen, siger hun så. Altså det hele drejer sig ikke om dig. Og det er vi nødt til at lære. Det hele drejer sig ikke om dig eller mig. Og meget undervisning handler om min tjeneste. Hvordan får jeg gennembrud?
syv step til, og du ved godt, hvad er, og på et tidspunkt var der noget, der hed, at man skal opdage, altså rigtig meget undervisning handler meget om, at du skal opdage din nådegave. Jeg er ikke imod undervisning. Men meget af det peger jo egentlig bare på dig selv, eller det meste peger på dig selv. Måske er tiden mere, hvad det hedder, hvad er din sidemands nådegave? Vil du ikke være med til at opmuntre din sidemands nådegave eller tjeneste? Skal vi ikke i stedet for opmuntre hinandens tjenester og løfte hinanden op for at Kristi fylde kan være midt i blandt os? For at Jesus kan blive synlig midt i blandt os? Er det ikke det, vi vil? For at der kan være en åben himmel? For at når mennesker kommer, der er syge, så kan de blive helbredt? For at når mennesker kommer, der er dæmonplaget, så kan de blive sat i frihed? For at når mennesker er bundet, så kan de blive løst? For at når mennesker er deprimeret, så kan depressionen forsvinde i Jesu navn? Når mennesker har et problem, som ikke kan løses i familien, i ægteskabet, i relationen til andre mennesker, så griber Gud ind på mirakuløs vis. Guds direkte indgriben i vores liv og i andres liv. Opskriften er, ifølge Johannes, det er, at han skal blive større, og jeg skal blive mindre. Og så siger han så her, et menneske kan ikke tage imod noget som helst, uden at have fået det givet fra himlen. Og hvordan får vi det fra himlen? Det kører ligesom i ring. Det er så, at vi tømmer os selv. At vi giver plads til Jesus. Det hele handler ikke om mig. Det handler om Jesus. Så jeg håber på, at det nye gennembrud, som er på vej i den sidste tid, for der står, at det er en smykket brud, som Jesus kommer for at hente. Det er ikke en ynkelig, forslået menighed, en forslået forsamling, som gemmer sig i en bunkers og lever af dåsebønder, dåsemad, hvor man har forskanset sig. Nej, jeg tror på, at i den sidste tid, lige inden Jesus kommer igen, der bliver der en forløsning af hans kraft. At der bliver der en udgydelse af hans ånd, som vi aldrig har set før. Jesus siger, ild er kommet for at kaste over jorden. Og hvor ville jeg ønske, at den havde fænget. Men jeg tror, at den fænger i den sidste tid, lige inden han kommer igen. Jeg tror, at vi kommer til at se større ting, end Jesus har gjort i den sidste tid. I den her svære tid, som jeg tror, at vi står i nu. Og vi står overfor, som vi kalder for endetid. At han må blive større. Og det betyder så, at det hele handler om dig. Altså, du skal kunne sige, at det handler om en anden end dig selv. At du skal bede om, Herre, velsign mig. Er der nogen, der har bedt de her bønder? Jeg har. Herre, salv mig. Herre, du ved, hele tiden mig, mig, mig. Så prøv at vende den om. Og så vil sige en andre. Jesus siger, giv, så skal det gives jer. Og det betyder også, at hvis du åndeligt set velsigner andre, bærer for andre, så vil det også være andre, der bærer for dig. På den måde kan vi løfte hinanden op. Djævelens taktik har altid været at finde lederen og fælde lederen. Men hvis vi ingen ledere har, hvis jeg ikke er jeres leder, hvem skal djævlen så fælde? Så har vi kun én leder, det er Jesus, og ham kan han ikke fælde. For Jesus fælder ham. Og det er den tid, vi går ind i nu. Og Jesus siger, at han har et folk, der følger ham i den sidste tid, og de vil sejre sammen med ham. Jesus siger i åbenbaringsbogen, at han har et folk, som følger ham, og Jesus vil sejre. De vil føre krig mod lammet, men lammet vil sejre over dem og over den onde. Og sammen med det, altså med lammet, dem der er i dets følge, det er os.
Vi er i lammets følge. Vi skal sejre. Og hvordan sejrer vi? Det er, at vi går så tæt på Jesus som overhovedet muligt. At vi er i hans følge. Det betyder, at vi bevæger os hele tiden. Jesus, han står ikke stille. Jesus, han bevæger sig. Guds ånd bevæger sig hele tiden. Jesus underviser om det, hvor han siger, du hører vinden. Han underviser Nikodemus, hvor han siger, Guds ånd er som vinden. Du kan høre den suse. Og du kan se det i træerne, men du ved ikke, hvorfra den kommer og hvor den farer hen. Sådan er med Guds ånd, den bevæger sig altid. Og i åbenbaringsbogen står der, at Jesus han står frem og så siger, se, jeg gør alting nyt. Der hvor Guds ånd er, er livet, for Jesus er livet, og han gør alting nyt. Så hvis du tror, at du skal have gennembrud ved at gøre det, du har gjort tidligere, og stå fast på det, som kirken har stået for tidligere, så er det døden, du står fast på. Men hvis du vil have livet, så er du nødt til at bevæge dig. Fordi nu her, når frosten forsvinder, isen forsvinder, og foråret kommer, så er det nye blade, der kommer. Selv på gamle træer kommer der nye blade. Se, jeg gør alting nyt. Det blad, som spirer frem, det, som kommer op af jorden, har aldrig været før. Det er ikke en kopi af det, som var sidste år. Det er nye blade, som aldrig har været før. Selvom du synes, at det ligner, så er det ikke det samme. Livet er altid i det, som er på vej. Så du er nødt til at forlade det gamle, og forlade dig selv, og troen på dig selv, og din egen visdom, og din egen kløgt, det du tror, du selv er. Fordi du ved ikke, hvad der ligger foran. Jeg ved ikke, hvad der ligger foran. Jeg ved ikke, hvad der kommer til at ske i det her år. Men det ved Gud, fordi Gud er i tre tider. Gud er den, som var, den, som er, og den, som kommer. Gud har været i fremtiden, og set, hvad der kommer. Og derfor har han kaldet dig. Fordi han har fundet dig værdig, og ved, at du vil kunne. Selvom du synes, at du ikke er værdig, der er ligesom to grøfter. Det er dem, der tror, de er verdensmester, og så dem, der synes, at de ikke er værdige. Så dem, som er verdensmester, de er nødt til at træde ned, og der tillader Gud, at de mislykkes nogle gange, for at de ligesom kan finde ud af, at de ikke er verdensmester. Og så modsat dem, der føler, at de ingenting er, de skal få deres identitet i Kristus. Så hvis vi alle sammen, og så mødes vi et eller andet sted, der hvor vi er brugbare for Jesus, hvor vi er klar over, at det er ham, der giver væksten. At vi ikke kan få noget som helst, uden det givet fra Gud. I det øjeblik, vi bliver klar over, at det er, at vi mødes på det sted, så kan Gud selv, så kan Jesus selv blive synlig i vores forsamling, i vores menighed, i vores fællesskab. Og så vil der ske ting. Der vil ske mirakler, tegn under mirakler. Der vil ske ting, som vi ikke har drømt om, der vil ske. Og når væksten kommer, for den kommer, og når tingene sker, så vil der blive så meget fokus på mennesker, så meget fokus på, fordi at mennesker udefra vil altid de opdraget til at dyrke andre mennesker. Men Gud har opdraget dig og mig til, at det skal prale af os, hvor vi siger, al ære til Gud, det er han, ham som gør tingene i os. Vi ved godt, vi har været der, hvor vi godt ved, det ikke kommer fra os. Vi er ikke værdige, men Jesus har fundet dig værdig, Jesus har fundet mig værdig, til at den himmelske skat kan blive opbevaret i os. Og en af de ting, der er kendetegnende ved dem, som har fået et åndeligt gennembrud igennem Bibelen og igennem historien, ikke bare Johannes, det er, at de selv ikke mener, at de er værdige. At de selv i starten siger nej til kaldelsen. Mange af dem, som Gud har udvalgt, siger faktisk nej til kaldelsen. En af de største, der sagde nej til kaldelsen, det er Moses. Moses, han sagde nej. Gud blev vred på ham, fordi han sagde nej. Gud ville jo have sin vilje,
Fordi prøv at tænke på, at Gud han investerede i Moses. Han har brugt et helt liv på at uddanne Moses. Til lige nøjagtigt det, som Gud ville, han skulle bruges til. Gud har investeret millioner af vis af kroner, sådan rent fysisk, eller i guld, i Moses liv. Og så siger han bare nej. Se, Gud havde jo gjort ham til verdens mægtigste mand, og givet ham verdens bedste uddannelse. Han var verdens klogeste menneske. Det har Gud gjort. Fordi det fik Israel brug for, fordi de var jo dumme som bræt alle sammen. Fordi de var kun slaver. Så de har brug for en klog mand til at være med til at strukturere samfundet. Så Gud havde brugt et helt liv, hele Moses liv havde han brugt, på at forberede Moses til hans tjeneste. Og hele Egypten så ham, som han var sendt fra himlen. Hele Egypten tilbad Moses. Jeg har selv set statuerne, jeg har selv set paladserne, som et af de paladser, som Moses han har lavet. Jeg har selv set statuerne af Moses, hvor næserne er hugget af dem alle sammen. Hovederne er hugget af, de er fjernet, knust. De prøvede at slette alle spor af Moses, fordi at sorgen og skuffelsen blev så stor, da Moses han skuffede og forlod dem. Og så møder Gud ham ud i ørkenen. Verdens mest veluddannede mand, nedbrudt, vel ingenting. Og så siger Gud, nu er tiden kommet, så siger han bare nej. Så bliver Gud vred, og så siger han, så siger Moses, så faktisk send en anden. Send en anden. Så siger Gud så, jamen fordi du siger sådan, så har jeg allerede sendt Aaron, din bror, han er på vej. Lige om lidt, så kommer han rundt om hjørnet. Altså det er en rejse, som tager flere uger. Og måneder måske, for at nå dertil. Så lang tid før, at det for at vise, at Gud er i tre tider, lang tid før, at Gud har den her dialog med Moses, så flere uger før har han sendt, fordi han vidste, at han ville sige nej. Så har han sendt Aaron. Så siger han så, du har stadigvæk ansvaret, det er dig, jeg kalder, men jeg sender Aaron som hjælp. Og så sagde Moses ja, modvilligt. Og nogle gange så tror jeg, at det er dem, Gud han vælger, dem som verden har forkastet. Verden havde forkastet Moses, efter han havde skuffet. De satte alt deres forventning til ham. Hele verden havde sat deres forventning til Moses, og så skuffede han dybt. Og måske er det også, føler du dig nedbrudt, føler du har skuffet mennesker og skuffet Gud. Men hvis Gud kalder dig, det er ham, som har skabt alting, så er det fordi, at han ved, at han kan gøre noget igennem dig. Ikke fordi, at du kan, men fordi han kan bruge dig. Han har fundet dig værdig til at være ydmyg nok, eller til at kunne genoprette dig, så han kan bruge dig. Læg mærke til, at det er ikke de her mennesker, som har haft det største åndeligt gennembrud i tiden, hvis du går tilbage. Der er næsten ingen af dem, der har gået på bibelskolen. Stort set ingen af dem, der er gået på bibelskole eller er uddannet. De fleste af dem har ikke gået på bibelskole. Der er nogle få, der har. Men dem, som har fået det største gennembrud, er nogen, som andre ikke, eller dem selv ikke har set sig selv værdige. Fordi Gud selv vil have æren for det, han gør. Og nøglen til gennembrud, ifølge Johannes, det er, at det er Gud, der gør det. Guds er æren, og han vil have æren for det, som kommer til at ske her i Danmark. Og derfor så kommer der ikke en eller anden prædikant fra USA, eller en eller anden profet, og så siger, nu salver vi den her, eller nu sker det der her, nu forløser jeg det her. Det kommer aldrig til at ske. Fordi Gud vil have æren. Og hvis det her skal lykkes, så er vi nødt til alle samtidig at sige ja til det, som Gud lægger ned i vores hjerter. Se, der er to farer. Den ene fare, det er, at du tror noget, du ikke er. Og den anden, det er, at du siger nej til det, som Gud har lagt ned i dit hjerte. Hvorfor ikke bare tjene med det, som Gud lægger ned i dit hjerte og være tilfreds med det? Fordi at i Guds hænder, så kan det synes
mærkeligt, det som du får. Men Gud har set fremtiden og ved, i fremtiden bliver der brug for det, som han har lagt ned i dit hjerte. Jeg ved godt, der er noget, der hedder fælles salvelse. Og det er noget af det, der opstår, når vi alle sammen tjener med det, som Gud har givet os. Så opstår der en fælles salvelse, så det betyder, at selvom tjenesten ikke er din, så vil du kunne operere i den salvelse. Ligesom Jesu disciple kunne gøre de samme tegn under og mirakler, som Jesus han gjorde, når han satte dem ud. Så jeg tror, at vi alle sammen vil kunne tjene i det her, hvis vi træder ned eller træder frem. Så derfor så vil jeg gerne, som Johannes siger, at kunne sige, at der er ingen, der får noget, uden at det er givet fra himlen. Og hvis det er givet fra himlen, hvem er så du, at du siger nej? Eller hvem er du, at du hoverer over det, når du har fået det? Eller siger, se hvad jeg kan? Så jeg tror, at det som kommer, det bliver så kraftfuldt, at vi er nødt til at træde til side og så sige, det her, det har intet med os at gøre. Det er alt æren af Jesus tilhører ham, for det er ham, der gør det. Og han rejser en hær op i den sidste tid, i en tid, som vi aldrig har set før, hvor vi har brug for, at lyset skal træde i karakter og stærkere end mørket, og skal gendrive mørket, og skal sejre over mørket. Og sejren er altid anderledes. Jesus, han sejrede på jorden på en ydmyg måde. Han kom ikke til et kongepalads, han blev født i en stald. Jesus ønskede ikke den fysiske kongemagt i landet. Det ønskede de andre. Når Jesus han så på menneskene, fordi Guds rige, det er mennesker. Alt andet, det er jo bare død. Det er jo bare magt. Så Jesus han ønskede ikke den magt, som Satan har. Den forsvinder. Jesus kommer til at destruere det hele. Og så vil han regere. Så det sker et skifte. Om kort tid, jeg tror, jeg kommer til at opleve det. I min levetid kommer jeg til at opleve det her skifte. Så det kommer I også til. Så derfor så er det, som vi står overfor, afhængig af, at vi træder til side, ligesom Johannes. Hvor hans bøn, det er, og den bøn, den vil jeg bede nu til slut. Men den bøn skal være, at han må blive større, altså Jesus må blive større. Og jeg kan bede om, at den bøn ikke må bare være, at Jesus må blive større i mig, men Jesus må blive større i dig. Og jeg må blive mindre, at jeg må træde tilbage. Så lad det være en bøn, jeg vil opfordre jer til, at I har på hjertet også i den kommende tid. At Jesus må blive større i de andre, og jeg må blive mindre. Se, det der med at forberede det. Gud ved, hvad der kommer, og derfor så har han allerede forberedt den her, som han vil udøve sin kraft igennem. Og hvis du siger nej, så finder han bare en anden. Det betyder så, at du ikke er verdens centrum. Gud elsker dig, ja, men hvis du siger nej, så finder han bare en anden. For Gud vil gøre det, som han har lovet. Han vil gøre det, som er profeteret, som står i hans ord. Tingene kommer til at ske. Så du er også nødt til at bringe dig i spil. Så hvis Moses han har sagt definitivt nej, også til Guds kompromis, så har Gud bare sendt Aaron. Så har Aaron fået hed salvelsen. Kan I se det? Så Gud ved, hvad der kommer. Så bring jer i spil. Tøm jer selv. Bring jer i spil. Det betyder så, at være spilbar for Gud. Vær tomme kar, skrøbelige kar over for Gud, der siger ja til den kaldelse. Så det betyder, at hver gang der er en situation, at Helligånden leder dig til en syg eller til et menneske, hvor du skal tale ind i, eller tale profetisk, eller løfte op, at så du gør det, ikke for din egen skyld, ikke for andre skal se det, men for det menneskes skyld, for at kraften må blive forløst. Udnyt alle chancer, du får. En af de største, nu skal ikke nævne hans navn, fordi jeg gider ikke alt det der med fokus på navnet. En af de største helbredelsestjenester, der har været,
Da Gud kaldte ham, der sagde han først nej. Og så sagde han ja, han var præst. Og så sagde Gud, nu skal du bede i det kommende år, vil du love mig, du beder for alle syge, jeg sender dig på den vej. Ja, det lovede han så. Og der væltede ind med tilbud. Og folk, der sagde, kom og bed for mig på hospitalet, kom og bed for mig. Og de fleste af dem, de døde. Det første år, der døde de fleste af dem. Og da året var gået, så klagede han til Gud, så sagde han så, men Gud, det går jo slet ikke. De dør som fluer. Det er slet ikke det, du har kaldet mig til. Og så siger Gud bare til ham, hvem er du, at du skal rettesætte mig? Du skal bare gøre det, jeg har bedt dig om. Så siger han, okay, jeg fortsætter og skal nok lade være med at stille spørgsmål til dig, Gud, mere. Og fra da af, bang, så blev det stort set alle helbredt, som han bad for. Jeg tror, der er et vendepunkt, hvor vi skal forstå den her dimension her. At magten af Gud, det er ikke din. Det er ikke, fordi du har fastet så meget og bedt så meget. Det er ikke det. Du skal også bringe dig i spil. Det betyder så, at du skal ikke ligge derhjemme på sofaen, så sker der ingenting. Og så lad være med at komme sammen med de hellige. Lad være med at bruge de anledninger, som Gud giver dig. Vi skal gå Gud i møde, så går han også i møde. Men vi kan ikke gøre det overnaturligt. Det er Guds ære, og han gør det igennem os. Skal vi bede sammen. Herre Jesus, jeg beder dig bare om, at vi får lov til at opleve en ny dimension, hvor din kraft og din herlighed, en åben himmel, må blive forløst over vores land, over dem, som følger dig, og dem, som elsker dig, her, og dem, som du har kaldet, her, også uden for den her forsamling, her. Tak fordi, at dit er riget, din er magten, og din er æren. Og derfor så beder vi dig om, at jeg må blive mindre, og du må blive større. Hjælp os til, at vi har den bøn i vores ånd, at det handler ikke om mig, men det handler om dig, Herre Jesus. Tak dig, fordi at du vil kalde mennesker ud, høstarbejdere ud til din høst, den sidste høst, inden du kommer igen, for at tage magten over hele jorden i Jesu navn. Amen.